spilhøjde klar, og her er det start nummer 54, som vil sige første plads. Nej, hun siger bare, at i øjeblikket så ligger det. Når folk er klar. Men det er altså en fejl, at jeg ligger før. I morgen er optaget 30 minutter. De skal melde sig i sekretariatet inden klokken 3, og det er altså klokken snart. Klokken snart. Sige, at det forventer at starte næste klasse kl. 15.05. Så er det 1-2. God tid.